Jeg hedder Mette, er 43 år gammel, er gift med Søren, har 3 børn, Emma på 18 år, Alberte på 10 og Karl på 9 år. Jeg er sygeplejerske, men kan ikke længere arbejde på grund af min sygdom. For 4 år siden fik jeg konstateret en sjælden kræftform, der hedder bløddelssarkom. Det blev opdaget ved et tilfælde, den her muskelknude i livmoderen. Det var så lille et område, at jeg ikke bekymrede mig mere om det. Selv et år efter, da jeg skulle til kontrol, så møder jeg op alene, altså det svar på den her CT-scanning, jeg har fået. Jeg har i mit arbejdstøj, jeg arbejder selv på Skejby sygehus, eller gjorde på det tidspunkt, og sagde til mine kolleger, at jeg går lige op og får svar, og Søren var ikke med. Og det var så et rigtig dårligt svar, fordi der var også sket spredning til lungen på det tidspunkt. Jeg råbte og skreg. Jeg blev vred, og jeg blev ked af det. Ja, så vidste jeg godt, at det var alvor, det her. Jeg kan ikke tydeligt huske. Jeg kan næsten fornemme, hvordan jeg tog telefonen. Ja, det er jo som om tiden står stille. Og 5 dage senere, der lå du på operationsbordet og blev opereret. Ja. Så går der lige præcis lidt over et år. En ny scanning viser spredning til leveren. Så går der så en måned, de ville lave en kontrolscanning igen. Og det viser sig så, at lige pludselig at det har spredt sig både til lungerne mange steder, mange små knuder i lungerne, og også til rygsøjlen. Vi gik jo fra, at det var helbredende behandling, til det var livsforlængende. Det er et enormt stort tab, enormt stor sorg. At få at vide, at man ikke kan blive helbredt. Ja. Det, jeg synes var hårdest, og det er det stadigvæk, det er den sorg, som jeg udsætter, eller min sygdom udsætter børnene for. Fremtidsudsigterne er sådan, hvis kemoen kan holde det nede, så er det et spørgsmål om, hvor lang tid jeg kan holde til at få kemo. Og hvornår min krop den siger stop, og hvornår den er slidt af kemo. Og det er der jo ikke nogen, der kan spå om. Jeg vil gerne nå at se mine børn blive voksne. Men det er ikke sikkert, det er realistisk. Det var måske os andre, der skulle holde familien op, men jeg tror faktisk, man kan sige, det er Mette, der er blomsten, som vi andre kigger op til. Jamen det, der holder mig op, det tror jeg er bund og grund af min livsglæde, som jeg altid har haft med mig. Og den er jo så endnu mere forstærket af min dejlige mand og mine skønne børn. Jeg tror, jeg har accepteret, at jeg er cancerpatient og kronisk syg. Jeg synes, jeg har en dejlig hverdag og finder rigtig mange positive ting i det, jeg så kan og prøver at fokusere på. Jeg prøver ikke engang. Jeg tror, jeg gør det helt automatisk. Fokusere på de ting, jeg kan, i stedet for de ting, der er taget fra mig. Støt kampen mod cancer med 150 kroner. Send knæk til 1234 eller ring 90 56 52 12.